Men allerførst skal det handle om Linje 3. De er nemlig aktuelle med et nyt show efter 8 års pause. De har arbejdet sammen i mere end 30 år, og de er efterhånden så fasttømrede i deres rollefordeling, at man fristes til at kalde jer for et gammelt ægtepar. Men ellers tør, velkommen Preben Christensen, Anders Birkov og Thomas Eje. Vi skal finde ud af, hvem der er den mest hidsige, hvem der er den mest stædige, hvem der stikker flest skideballer ud, og hvem der har de sjoveste idéer. De er mor og far, og jeg er barnet. Er det rigtigt? Ja. Det lyder som en meget hyggelig rollefordeling. Ja, det er det også. Men altså, hvem der så påtager sig det der med at dele skideballer ud, og hvem der tager imod dem, det finder vi lige ud af om lidt. Allerførst så skal jeg lige høre. Premiere i torsdags. Tillykke med den. Tak. Hvem var mest nervøs, før I skulle på scenen? Det var min søster. Er hun også med i Linje 3? Det vidste jeg ikke. Nej, det er hun nu ikke, men det var hende, der var mest nervøs. Vi glæder os. Vi var ikke sådan nervøse, men vi havde sommerfugle i maven. Ja, det har man. Ja. Men vi var ikke bange eller noget. Det var vi egentlig ikke. Vi glæder os. Hænger det sammen med 33 års samarbejde, og I ved simpelthen, at det kan I bare, I har været på scenen? Nej, det hænger sammen med mange timers hårdt arbejde op til, og at vi er meget velforberedte, når vi går i gang. Mm. Så nervøsiteten vender I til nogle gode sommerfugle i maven, eller hvad? Det er godt sagt. Ja, altså en god energi, en god parathed, spændthed, adrenalin, om du vil. Ja. Hvem er den allermest velforberedt? For det lyder som om, I var meget velforberedt, alle tre. Men er der en af jer, der sådan er mere perfektionistisk end de andre? Ja, det er... ja. Altså, jeg har jo også... Jeg skal bede om mit navn, det her. Nej, det er vi alle tre. Vi er jo ekstremt perfektionistiske. Jo, meget. Der er ikke, nej, der kan man ikke. Der er ikke en, der er mest. Det er simpelthen jer alle tre? Ja, det synes jeg. Okay, hvem er sjovest så? Det er jeg. Ja, det er jeg. Jamen, der er slet ingen tvivl. Det er jeg. Jamen, det er Anders, også. Hvem er det er sjovest? Anders også. Preben er det sjoveste, når han kan sige sådan noget vrøvl. Okay, fordi det er noget vrøvl. Hvornår er du sjovest så? Jeg er ikke sjovest. Du er aldrig sjovest? Nej. Det er ikke helt rigtigt. Nej, det er faktisk ikke sjov, så? Det kan jeg godt sige dig under prøverne. Nej, ved du hvad? Jeg vil sige en ting. Det er faktisk en rigtig stor ros, fordi Anders er en sprudlende idémand. Det er virkelig ham, der kommer med nogle af de bedste jokes. Ja. Og så hugger vi dem fra ham. Så Anders har de sjoveste idéer måske? Han har i hvert fald nogle rigtig gode nogen. Sådan et punchline. Du er sådan en af dem, der kommer de der. Det har du altså. Du er rigtig. Jeg kom med et eller andet til ham og siger, Anders, den der her, siger, du skal bare sige den der i stedet for. Og ganske rigtigt, sådan var det. Og hvor er du så henne? Du er barnet. Hvad laver du, imens de voksne så finder på punchlines, Thomas? Jeg hørte ikke, hvad I snakker om. Det blev alt for langt og kedeligt for dig. Ja. Hvornår er du Thomas hopper sjovest? altid af, når det handler om ham. Jamen, jeg gør bare, hvad der bliver sagt. Og det er ikke særlig sjovt, eller hvad? Jo, det er fint nok. Jo. Og børn kan også godt skælde ud, ikke? Når de ligger på gulvet nede i supermarkedet. Ja, for hvem giver flest skideballer hjemme hos jer? Der er ikke en skideballer, er der? Der er ingen skideballer. Der har ikke været givet en skideballe nogensinde. I 33 års ægteskab? Ingen skideballer. Det er en pædagogisk... mor er ikke vred, mor er skuffet-agtig. Det er værre end skideballer, det der. Jamen, sådan er det også i vores familie. Hvad kan I blive uenige om, jer tre? Hvad kan vi blive uenige? Vejret. Aha. Det synes jeg ellers er svært at blive uenige om. Ja, men det kan man godt. det er meget... Det skal jeg virkelig tænke over. Hvad kan vi blive uenige over? Men, altså, når I sidder og forbereder jeres show, hvad kan I så, er I så altid fuldstændig rørende enige om, hvad der er en god idé, og hvor lang tid... Nej. Der kan komme nogle ting op, som de to andre ikke tænder på. Ja. Og, men så kan det alligevel forekomme, at det kan afstedkomme noget andet. Og pludselig så kan det tage en ny drejning. Det er noget med, at man lader tøjlerne hænge løs på hinandens idéer, og ikke bare slå dem ned. Vi giver hinanden frihed inden for vores ægteskab. Det er faktisk rigtigt. Hold da op, det er et smukt ægteskab. Vi ser hinanden. Rigtig god. Vi kritiserer hinanden meget. Og det bliver altid taget vel imod. Ja. Vel imod? Ja. Vi stoler på hinanden. Ja. Men vi har den her med... Det er en meget smuk... Jamen, det er en smuk... Treenighed. Du sagde før det der med, at hvis man kan se i øjnene på en, altså de to andre kan se i øjnene på den tredje, der er virkelig noget, jeg brænder for her. Og det kan man, når man kender hinanden så godt. Og man kan sige, jeg kan ikke helt se den idé endnu, men siden det brænder så meget i øjnene på dem, så er jeg med. Og det har vi gjort masser af gange. Og der går I med hinanden. Ja, vi har faktisk et eksempel på det, fordi vi har fået lov
helt eksklusivt at bringe et par klip fra jeres show. Og vi skal lige se det ene klip. Jeg mener, at det er det nummer, der hedder Drømmebilleder. Drømmebilleder. Og det var jeg vist en lille smule uenige om, Ja, vi havde forskellige før det rigtig kom med i showet. Det skal vi lige høre om bagefter. Lad os lige se klippet først. Sidste år var alt normalt, men så gik alting meget galt. Det var min fødselsdag, vi skulle smage min hindbærtærte, og du sagde, oh yeah, at du var blevet træt af mig, og jeg havde dræbt en del af dig, som der gjorde mig lidt for meget, og så tog jeg mit håndklæde frem. Det er vist mest din kæphest, har jeg hørt, det her med sproget, og det normale, og hindbær og håndklæde og så videre. Det er vores alle tre kæphest. Men vi er nødt til at spille idioter. Ja. Okay, det var pænt, ja. Vi er bedst til at spille idioter. Altså, i og med, at det jo er tv-premiere for de her klip, så vil jeg altså godt lige have lov til, at vi slutter af med at se et lille klip fra forestillingen til. Og det er meget ungt i det. Så lad os lige se det sådan. Ja, det kan man se i det her klip. Kom her. Den er ung, og pigen er smuk. Jeg har alle mine homies, og bilen er dum. Ved du, hvad hun siger til mig? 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 Hun siger, baby, lad mig poppe for dig. Lad mig poppe for dig. Boing, boing, se hans hold går op og ned. Som en fjeder, boing, boing. Og han er fed, og fed, og fed, og boing, boing. Så er der bare tilbage og sige, jo, drenge, tak fordi I kom. Og så skal jeg skylder jeg nemlig at sige, der er altså ikke udsolgt, selvom de spiller for fulde huse, så man kan stadig få billetter til jeres show. Held og lykke med det. Tak. Og tak for Vi spiller i Falconer hele maj. Ja, så fik vi det med. Ja. Tak.